Ja, kirken er et gammelt hus og langt det ældste hus i Sinding. Og vi har billeder, fotografier af kirken fra omkring 1900-1910. Som vi kan se, var her store lindetræer inde midt på kirkegården. Og udenfor havde vi en dam, som børnene kunne løbe på skøjter på, køerne kunne drikke vand af, og man kunne tømme affald i, for det blev den også brugt til. Man skal være varsom, når man ændrer på kirkens omgivelser, men en gang imellem bliver der ændret. Hegnet for eksempel var her et stakit, og det er det jo ikke længere. Også selve landsbyen ændrer sig, kan vi se fra dette billede op fra kirketårnet. Der var ikke nær så mange huse i byen, som der er nu, men måske nok lige så mange indbyggere. En gang omkring 70 så hegnet sådan ud. Det bestod af en tjørnehæk og nogle prydbuske mod øst. Mod nord var der stadigvæk en tjørnehæk og nogle rønnetræer, der var cirka 40 år gamle. Lidt forvokset er tjørnehækken, som vi også finder igen på sydsiden, og rønnetræerne er også på denne side. På vestsiden havde der været et stendige, som trærødder efterhånden havde væltet. Ydermere havde man brug for at komme ind med store maskiner fra denne side, og der var lavet et hul, fældet nogle træer, så det var ikke rigtigt så pænt, som det godt kunne være på denne side af kirken. Det blev lavet. Man måtte vælte alle træerne, og nu kan man altså komme ind til den nordlige kalkning af kirken. Ja, her stod vi lige midt på Sinding Kirkegård med de omkreds store lærer. Hans Andersen, han var lærer i 40-20 år i Sinding. Han var en meget kendt mand og blev Dannebrogsmand. Jeg har gået til skole ved ham i næsten den sidste halvår, jeg gik i skole. Han kom ud fra Vestjylland. Det var en meget dygtig lærer fra den tid der. Her står vi så ved Adde Jørgensen, hvor gammel lærerindes gravsted. Hun var lærerinde her i Sinding i næsten 30 år. Hun var sådan lidt værkbrudt, men hun var en meget dygtig lærerinde. Og hun var så afholdt og gjorde så meget for ungdommen også. Så det var hun døde pludselig en juleferie. Hun var nede fra Askov ved vejen. Så det var et stort savn for sognet, da vi mistede hende. Vi havde sådan en god ungdomsforening. Hun ledte, der kom et skrift om møder, der kaldt Aftenstjernen. Så den var hun redaktør over i mange år, og så de fælles skulle give bidrag dertil. Men her var vi meget glade ved. Her er vi så ved overlærer Axel Lærke Møllers gravsted. Han var også en meget dygtig lærer, og han var lærer fra 24 i 40 år også. Så vi har sådan skiftet lærer hele tiden. Så han var lærer indtil vi kom i forbundsskolen der. Og han var meget dygtig også. Jeg har gået i skole ved ham en halv år den sidste tid. Var der. Her er vi så om ved en fredet mindesten, der rejste beboerne for sognefoged Mads Andersen. Han var født i Gravball 1851. Han var sognefoged i, jeg tror det var over 30 år. Og en meget betydelig mand til at mange fik hjælp og råd ved ham. Han var en meget god mand for sognet. Og der ved siden af, der ligger hans søn. Han blev også sognefoged. Og han var sognefoged i 35 år, så det er hele tiden, de er skift med det. Så de ligger her, og det er fredet til minde om dem. Han var også en god mand for sognet. Uigennyttigt arbejde gjorde han med i dag. Han var direktør for Sparekassen også, og mange andre ting. Så der har vi ikke andre gode minder fra dem. Ja.
Ja, her står vi så ved det ældste familiegravsted, der er her på kirkegården. Det er 2 livsten, der står. Det er nummer 20 her. Der står datter Mads, tror der står, og døde i 1802. Og så er det jo flere generationer af han af. Det er 2, 4, 5, jeg tror der er 8, eller nej, der er 9, der er 10 forskellige af den slægt, der er begravet her. Så den er fredet, den sten her. Og det var også nogle af de første. Ja, forresten, det var gårdejeren til sin kirkegård, der er stamfar til alle dem, der ligger her. Så det er også noget, der skal bevares. Ja, her står vi så ved et gravsted, der er indhegnet med gelænder. Det er den sidste, der før i tiden, der var der flere gravsteder, der var inde gravgelænder om. Det er også et gammelt familiegravsted, og den er fredet i 100 år. Det kunne de lade sig gøre i 1924. Der har de købt, så den skal ligge i 100 år og holdes ved lige kirken. Så det er en udgift for kirken hver år. De skal holde det malet og i stand, gelænderet og hele gravstedet. Og så det fjernes nu ind i 2024. Og det er det blev fredet for den latterlige sum af 630 kroner, tror jeg. Det var 600 år. Det er et fredet, der skal holdes ved lige kirken i 100 år. Så det er ikke en god forretning for kirken. Så står vi så ved et gravsted, det er nok det mest ejendommelige, der er på kirkegården. Der står granitsten, og der er hugget af en marksten. Og det var et teater, der har på grav. Der var dige omkring kirkegården. Og så kom der nogle mænd, de kom fra byen, og så hørte de noget af pusloven for, så kravlede de op på diget og kiggede over. Og så de en sort snusket mand, der var ved at grave en grav, og der stod 2 små papkasser ved siden af ham. Og det var en teater frem, det var det ved jeg, men han ville have sine tvillinger, børn begravet inde ved i jord, så måtte han jo læse sig til et. Og så en 10 efter, så kom den marksten der var hugget til. Der står sove børn i Herrens fred, i Jesu Kristi kærlighed. De er nu alle engle, der. Det er sådan lidt til. Og så stod der 1889 stod bagpå, så det er noget. De andre jern, det er nogen, der har været i hagen, da de ryddet op og flyttet, så det er sat herhen, så der er sådan lidt en plads for sig her. Så ind i kirken, og det er først, vi lægger mærke til, når vi kommer ind i våbenhuset, det kan vi snart blive fri for. Det er en gammel hultavle, trætavle, der er fundet en gang under restaurering fra 1766. Og der står, at hver bolsdag havde sit nummer, og det var et hul der, og der skulle sættes sådan en pind i, når sådan de kunne se, til det var nogen fra det sted til kirke. Det var pligt til, at de skulle se til i hullet og noget. Så derfor stammer den her sige med, at manden han så tager konen, nu skal du gå til kirke i dag, og det er den tur. Nej, hun skal så gå videre til pigen, og nu skal du gå til kirke, for hun går til. Nej, så pigen til Karl, nej, nu skal du til kirke i dag. Nej, det skal jeg sådan. Og så han til dreng, nu skal du til kirke i dag, og nu er det der stedstur. Så sagde jeg, dreng, ja, der skal jeg nå til det vest, så dreng. Han skulle til kirke, sådan der var den kommet, den udtale. Men den er meget sjældent, den tavle, den bliver bundet, og der er mange, der kommer her med den.
Det er fra pietismens tid. Ja, her sidder jeg så med en æske eller kasse, eller hvad man kan kalde det, på en lang stang. Det var en indsamlingsbøsse, de brugte til at stikke ind i hjemmet og stole staterne ind til, sådan folk de kunne lægge mønter i. Og der var jeg noget historie om til, han sagde til den anden, hvad gav du? Gav jeg tag, sgu da, så han. Og så er der sådan, at jeg hørt, det er nogen, der er limet nogle møntstykker fast i bunden, sådan der var lidt hele tiden. Der kunne siges, der blev givet noget som en opfordring til dem. Den er støjende op på loftet i flere år, men når den så kommer frem her, det tøs også, den er værd at bevare. Ja, så snart vi kommer ind i kirken, så får vi straks øje på et billede, der hænger på nordvæggen. Det er en maleri, der er gengivet, altså Joachim Skovgaards original, det store gæstebud eller bespisning. Men det er malet af broren Niels Skovgaard, der har malet den der. Og der er det der, de bliver budene til fest og spisning, men så har de så mange undskyldninger. Som vi ser, så er det en, han har købt okser, dem skal han ud på, han har 10. Og den anden, han er blevet gift, han skal tage sig af den nye kone, så han har heller 10. Og den anden, han har købt en mark, den skal han ud og besidde, de har 10. Så at Herren, han siger, gå ud på marker, eller væger og streger, og samle de fattige op, og bære dem til dem, som er budne, de kommer, men dem, som de skal komme og sætte til bords ved bespisningen. Og så er det sjovt, at billede, den er blevet skænket af en mand, proprietær, den sidste proprietær, der var ude på Charlottenlund. Han har haft en gård i Sinding også. Så flyttede han derud, så solgte den, blev udstykket der under 1. verdenskrig. Så køber han den billede der oppe i Viborg, men der var det jo sådan en fragtvogn og særge. Og der så var der stemt spekulation på, hvordan de skulle få den hjem. Men så har vi en lille fragtmand, han gjorde sådan noget budtjeneste til Silkeborg. Han har en lille stikkelhåret russer, og så en bitte ferie i vogn. Så fik de der ham overtalt til at køre op af den her. Og så fik han den også i vogn, men nu var så stor, den fyldte hele erfaring af kassen og den her ferievogn, så Pia han tog at sætte sig op på den. Han havde taget en forholdsregel til det. Så han gik her ved siden af vognen hele vejen fra Viborg og her til Sinding. Og det var en ældre mand, der var over 80, der for et par år siden fortalte mig den historie. Det var sandfærdigt, så han sådan noget gået til. For han kan huske, han var ung i Sinding dengang, der kan han huske, at han kom til Sinding på den måde. Men Pia, han er nok kun træt i Pia når god. Men det er sådan et billede, der kommer, når vi er glade ved den her. Og håber, den bliver bevaret for eftertiden. Ja, her står vi så ved den meget smukke og særegne altertavle, vi har i Sinding Kirke, der ligger i koret herude mod øst i kirken. Altertavlen er delt i 3 hovedsektioner. Der er forneden det store billede, som man ser her, med Kristus på korset. Det er 2 stykker træ, der er blevet sat sammen, og så har man engang malet Kristus derpå, formentlig med det samme i 1626, og da så skete det i årenes løb, der har disse 2 stykker træ, der er blevet limet sammen, har på grund af fugt og varme og vejrlig, der har de givet efter og er kommet til at stå lidt skævt for hinanden. Og så har der formentlig været en lokal tømmermester, der så lige har høvlet lidt i Kristus. Det har man så alligevel ikke været helt tilfreds med. Man har fået det malet over og malet over. Og ved restaureringen her i midten af 1970'erne, i 73, 74, 75, kirken blev
genindviet i 1976, der fandt man frem til den oprindelige Kristus, og man ser det tydeligt, især jo længere væk man er på afstand, ser man Kristusfiguren, den Kristusfigur, der er så stærkt kendetegnende for Sinding Kirke. Vi har flere Kristusfigurer, som vi vender tilbage til nu om lidt. Bogstaverne, der blev skrevet i fader vor, er den oprindelige tegnsætning, sådan som det så ud, da man lavede det, og det er blevet genopfrisket. Felterne med nadveren til venstre, nadverordene og dåbsordene til højre blev sat på ved restaureringen af Trier, af Folke Trier i 1975. Topstykket i altertavlen er meget bemærkelsesværdig. Jeg synes selv, den er kolossalt smuk. Det er klart, at det er lammet, et symbol på Jesus. O du Guds lam, der bar alverdens synder. Dernæst synes jeg, det er en meget pragtfuld måde, dette lam er afmalet på, sådan en mellemting mellem et lam og en hest, med de meget store ben. Lammet er tegnet i det typiske danske, bølgende, østjyske landskab, formet af istiden, med bøgetræer til højre og bøgetræer. Det kunne også være egetræer, i hvert fald løvfældende træer, til højre og til venstre. Og så aner man endelig Dannebrog. Dannebrog, der kom ned i slaget i Estland i 1219 for 50-årsdagen for biskop Absalons erobring af Arkona på Ryen, hvor vendernes, slavernes store afgud Svantevit blev fældet, og 50 år senere fortæller sig sagnet under Valdemars sejr, var der på ny kamp, og der var også ved denne lejlighed biskopper, der deltog, dog ikke så fremragende kirkelige hærfører som Absalon, men flere af de øverste gejstlige var med på dette togt, at der faldt Dannebrog ned fra himlen, den røde klæde med det hvide kors, som både et symbol på vores kristne tilhørsforhold, og vel siden da et symbol på, at vi er danske, at vi har en forhåbning om at leve som et frit og et selvstændigt folk. Jeg holder meget af dette topstykke, fordi jeg holder uendelig meget af vores hovedbillede på altertavlen. Så hernede under alterbordet, der har vi fået et antipendium, hedder det, hængt op. Det er en gave, der er skænket til Sinding Kirke af Georg og Dagmar Mikkelsen, der er død for nogle år siden. Havde skænket en gave på 50.000 kroner her til kirken. Og der har vi fået en kunstner, Erik Heide, fra Mors til at forestå tegningen. Det er en hørdug, så vidt jeg ved, indenunder, og så er der udenpå vævet i et stykke stof. Der er så vævet i alt 12 fugle, 10 her foran, og en på hvert af sidestykkerne. Jeg synes, det er et meget smukt udført arbejde, der passer meget flot ind i den gamle Sinding Kirke. Og de 12 fugle er klart, det kan være symbolisere det ene som det andet. Men da det er alterbordet, er det jo her meget nærliggende at tænke på de 12 disciple på skærtorsdag aften, på Jesu sidste leveaften, det sidste fælles måltid med disciplene, hvor en direkte forråder ham, men de flygtede for så vidt alle 12 skrækslagene, flygtede de i fornægtelse af deres herre og mester, som de havde tilsvoret evig troskab og evig
følgeskab. Så på det punkt er der jo for så vidt ikke så meget nyt under solen. Vi har 2 messing lysestager, meget enkle, meget smukke, på løvefødder. Ved restaureringen i midt 70'erne, der fandt man loftsdekorationerne frem. Det var en konservator fra København, der forestod dette arbejde, og man vil nok sige, at det mere har ren karakter af udsmykning, og er jo som sådan særdeles vellykket udsmykning, man oprindeligt har lavet af kalkmaleri her i Sinding Kirke. Vi har længere nede ved indgangen til, eller overgangen til orglet, der har vi 2 ret utydelige kalkmalerier, men ellers mener jeg ikke, der skulle forefindes kalkmalerier her i Sinding Kirke. Korbuen, som vi ser heroppe, er en typisk romansk korbue, ligesom kirkebyggeriet i Sinding i princippet og næsten overalt er romansk byggeform, rundbuestil, som vi kalder det. Denne korbue var indtil restaureringen i midten af 70'erne i kvadersten, men disse kvadersten var ikke malet eller kalket over. Det blev de dengang, hvor der kun er et fremspring for oven, der står tilbage i den oprindelige natursten, ukalket, ufarvet. Der var i Sinding en meget voldsom protestaktion imod det, men menighedsrådet fastholdt korbuen som kalket over, eller malet, den er kalket over, og siden har man stort set ikke protesteret imod det, men har nok vendt sig til det nye, og har erklæret sig nogenlunde tilfreds hermed. I hvert fald er der slet ikke denne tale om det, som der var oprindeligt midt i 70'erne. Til højre for korbuen, der er meget ren og meget smuk som korbue i kvadersten, der har været et utroligt vanskeligt materiale at arbejde med, ser vi en kolossal, sjælden Kristusfigur. Og som det blev sagt før i forbindelse med altertavlen, så er det netop disse afbildede Kristusfigurer, der er så karakteristiske og kendetegnende for Sinding Kirke. Denne Kristusfigur er jo en ægte Kristus. Forstået således, at her ser vi Kristus på korset, en lidende Kristus. Alt andet end en smuk yngling, som man ellers ofte ser ham afbildet i al historisk tid. Og her i Danmark og de nordiske lande er han afbildet som en nordisk vikingeheltefigur, blond eller rødskægget, med blå øjne og en kraftig fyr. En stærk vikingeideal genspejler sig fra første færd i de fleste Kristus billeder. Men her ser vi en mere oprindelig, ægte Kristus, som Kristus må have set ud på korset, lidende. Smerten vælter ud af den figur, vi ser deroppe. Tårerne løber ned af kinderne. Mundvigene hænger. Armene er spændt ud. Det ser ikke pænt ud. Vi kan også se hans ben. Det ligner jo sådan nogle forfærdelige, slatne, aspars ben, der der hænger. Men det er nok sådan, det ser ud, når et menneske korsfæstes. Her ser vi altså virkelig den lidende Kristus. Den Kristus, der for menneskelig retfærdigheds skyld sonede vores synder på korset. Jeg synes, det er en meget ægte figur, og dermed en figur, man virkelig kan leve med, frem for det glansbilledagtige, som vi så ofte oplever. Til højre for
denne Kristusfigur, dette kalkmaleri på væggen, har vi prædikestolen, og vi kan se, at det er 400 år siden, at denne prædikestol er blevet taget i brug, 53 år efter reformationen, anno 1589, og vi kan se hen til højre, der står herr Mikkel, og herr Mikkel var jo en af de første evangelisk-lutherske præster, der har været her i ikke her i Danmark, men her i Sejling og i Sinding efter reformationens indførelse. Det var jo således, at Sejling og Sinding ikke skulle have været sammen i et præsteembede dengang, men man havde ved opløsningen af Alling Kloster, der havde man en fordrukken munk, der hed Mikkel, som man ikke kunne få placeret noget sted. Og så tog man Sejling, der ellers skulle have hørt til Serup Lemming pastorat, og man tog Sinding, der skulle høre til Kragelund Funder, og så blev de midlertidigt lagt sammen. Og denne midlertidighed har nu varet i 453 år. Om det så bliver ved at være tilfældet, kan jo kun fremtiden vise. Vi ser et navn ovenover anno 1589, der står Peter Andersen, og jeg ved ikke, hvad det navn dækker over, om det er en giver eller en, der har været med til at udføre håndværksmæssigt den meget enkle og dermed smukke prædikestol, vi har her i Sinding Kirke. Over til venstre, hvis vi forlader prædikestolen, der kan vi se døbefonten i Sinding Kirke. Den består af 2 slags granitsten, der er blevet hugget til som et rigtigt døbefont, og øverst i døbefonten ser vi et messingfad, der er skænket til Sinding Kirke i 1682. Der er dette bækken foræret til Sinding Kirke. Her ser vi så det ene af de 2 sidste kalkmalerier, der er i Sinding Kirke. En Kristusfigur i buen, der forbinder skibet med tårnrummet. I det tårnrum, hvor vi har orglet, som vi lige strejfer forbi om lidt. Det er et meget utydeligt billede, men ligesom billedet, vi har på østvæggen i kirkeskibet ved prædikestolen til højre for vores korbue. Så det ser vi også her, der er tale om en meget primitiv kunst. Vi kan måske forestille os, det er lokale kunstnere, der har udført det, men meget enkelt, og jeg synes selv meget smukke billeder, ligesom billedet til højre, som må være bebudelsen eller som vi lige kan ane og strejfer her. Vi står her foran den nordlige mur til skibet i Sinding Kirke, og vi står ved den tilmurede kvindelige indgangsdør. Det var sådan i gammel tid, at mændene skulle gå ind i den sydlige side af kirken og holde sig i den sydlige side, og kvinderne i nordsiden af kirken og holde sig der, således at kønnene ikke blev blandet sammen, og de unge mænd og unge piger ikke fik tanker om
verdslige sysler eller fornøjelser, mens gudstjenesten var. Vi ser her en meget smuk indgangsportal til kvindedøren i Sinding Kirke. Den er blevet tilmuret i reformatorisk tid. Vi har nogle søjler. Vi har en tympanon med korssymboler, 3 styks i alt. En meget smuk rundbue, der hviler oven på kapitalerne, der også er udsmykkede. Selve den indgangsdøren for kvinderne er blevet muret til, og er blevet muret til med munkesten. Men det der er det meget sjældne, meget særegne her ved Sinding Kirke, det er Kristusfiguren i sten til venstre. Man ser her Kristus, og der har været tvivl om det skulle være Kristus, der velsigner, eller om det er Kristus, der hænger på korset. Ser man meget nøje efter, vil man opdage, at vi har landet klædet på Kristus, og derfor er det Kristus, der hænger på korset. Og nedenunder har vi 2 figurer. Man mener, det er 2 kirkeværger, der står med nøglerne. Og det kan have været 2 skytsherrer for Sinding Kirke. Det kan også være symboler på Peter og på Paulus, på apostlene. Det eneste, jeg tror, der ikke holder stik, det er den morsomme udgave eller fortolkning af denne figur, der går på, at når kvinderne var på vej ind i kirken, at så skulle de mindes om, hvem der havde magten, og derfor har man i sten, i granitstenen her, hugget 2 figurer, 2 mænd ud, således at ingen kvinde burde være i tvivl om, hvem det var, der havde magten, såvel på jorden som i himlen. Historien er da meget morsom og meget sjov, men er nok uden reel bund i virkeligheden, og er nok snarere blevet formuleret som en nutidig provokation over for feminismen. Denne indgangsportal her med Kristusfiguren til venstre er kolossalt sjælden i sin udførelse, og jeg mødte for en del år siden en svensk kunsthistoriker, professor ved Universitetet i Uppsala, og vi kom naturligvis i samtale, og han spurgte, hvor jeg boede, og jeg fik da forklaret ham, at det var i Sejling og Sinding, at jeg var præst. Så spurgte han straks, om det var Sinding ved Silkeborg, hvortil jeg svarede bekræftende ja. Så meget svensk forstod jeg, hvorefter han holdt et meget langt og for mig ganske uforståeligt foredrag om denne meget sjældne Kristusfigur på de 2 mænd, som vi har her i Sinding Kirke, som noget ganske enestående i nordisk granitstens tilhugning.